præsenteres af Oddset. Mr. Wolfman her, også kendt som Johnny Møller, har gennem små 3 år lavet rigtig mange penge til os her på Heavy Betting. Formentlig også er dig, der sidder og kigger med nu. I ved, at det er altså en skrab mand, vi har ved bordet her. Det første af 2 klip i dag, det er Forest Green, som hjemmetager mod Chester, og vi spiller på et X2. Chester får altså point med hjem herfra, og hvorfor gør de det? Det gør de, fordi at Forest Green, de startede sæsonen helt fantastisk. Ja. Vandt 9 første kampe. Hold da op. De efterfølgende 9 har man kun vundet 2. Man går lidt mere ned i niveau, kan man sige. Og er det et formdyk, hva'? Ja. Grunden til, at man især skal ud på dem her, det er, fordi de mange topscorer, Aaron Connor, ja, han er ude. De 2 vice topscorer, Chris Guthrie og John Parkin, også ude. Det okay. Siger, man mangler 19 ud af 31 scoringer i den sæson. Åh, oh, det er altså 19 af 31. Op. Altså for at tale noget, vi måske lidt nemmere kan forholde os til, det svarer altså FC København uden Cornelius Santander og Nicolai Jørgensen, for eksempel. Præcis. Og de har, må man sige, har bedre forudsætninger for at sætte noget ind, der kan erstatte den. En Forest Green har, ja. Lige præcis. Ja. Så det er altså det er 19 ud af 31 mål, man mangler. Ja. 2 forsvarsspillere er stærkt tvivlsomme, forventes ikke at spille. Så det kan være 5 faste spillere, der ryger her. Så møder man Chesterhold, vi var inde på dem før. Utrolig gode på omstillinger. Ja. Har vundet 3 af 5 kampe. Har godt nok Rooney-familiens bedste spiller, John Rooney, ja, ude. Han er du meget glad for. Han er meget glad for John Rooney. Han er dygtig. Ja. Så det er et minus, at han ikke er med. Ja. Men altså, når man er op mod et hold, som i princippet har mangler alle deres scoringer. Ja. Så, ja, som er i en formkrise. Som er i en formkrise. Kun har vundet 2 af 9, når man starter med 9 ud af 9 sejre og træk. Så er 2 en formkrise. Ja, det må man sige. Jeg synes, at det er et rigtig interessant spil. Og Forest Green, hvis du også lige rykket slået ud af FA? De vandt i weekend. Ja. Okay. Men altså, det var mod et hold, der lavede et par divisioner. Okay, så det var en kamp, den skulle de vandt 2-1, så det var ikke, fordi de blæste nogen kul. Ikke voldsomt, ja. Nej. Godt så. Så vi taler altså om et Forest Green hold, som er uden deres 3 vigtigste angribere, plus der er stærk tvivl om et par forsvarsspillere. Det gør altså, at vi spiller på kryds 2. Chester får noget med hjem, den har du fundet til odds 2,15, så er det med det bedste odds, vi har kunne finde. Ja. Hvor langt ned er den spilbar til? Inden 2,05. Til 2,05. Et lille forsigtigt værdispil her for Wolfman, hvor det første er 2 klip. Vi ses senere. Programmet præsenteres af Oddset.